Er den da syg? Syg? Nej. Jeg vil snart sige, at den er lyksaliggjort. God aften. God aften. Mine damer. Heinrich Slussnus. Synger Schubert. Bereitet så spät. Du snart und Wind. Es ist der Fader. Hans Christian, synes du ikke, det er nok med børnene, hva? Og i skolen hedder han Fister. Jeg kan ikke tale om noget andet af hensyn til min svækkede tilstand. Aha, det er ingen skam med Fister eller Pusling, vel? Pusling. Rasmus, ein Stück von Himmel sein, Wien und der Wein, Wien. Må jeg byde fruen min arm? Den mand, du nu, som det hedder, skal dele bord og seng med. Har han forstand på det? Herr Skjold Hansen er jo sagfører, lille mor. Så er han ikke bankfuld. Det er helt mærkeligt at sidde sådan. Sådan har jeg aldrig siddet før. Jeg skal ikke hente det der sko. Nej, så jeg drikker glas. Ja. Kom her, Pusling. Pusling, ja. Ja. Der kommer grisehandler Larsens kø der om hjørnet, og svup! Ja. Er det morsomt? Ja, gud, det er morsomt. Det er rigtig flinke. Så skal jeg måske vise jer, hvor Obostaki knep mig. Nu sidder vi her. Jeg kan vide, om der sker noget, hvis I henter os et stykke natmad. Hvis der nu kommer en bombe, Hans Christian. Så brænd den jo færdig. Jeg våger lige for et stykke med spejepølse. Det vil jeg ikke have, at bankdirektøren skal smøre mig. Det gør jeg. Det er fint. Så går jeg lige ud og træder for først. Lauras leverpostej. Det smager dejligt. Tror du, jeg vil tåle indtil? Når jeg tænker på, hvordan du åd første gang, jeg var ude med dig. Du blev ved og ved. Det var meget betalende. Kan man da aldrig få lov at slappe lidt af? Da vi kom tilbage til hotellet, ja, vi tog da afsked med Paris med manér. I aften tog hun 3 gange af desserten. Ja, hvis der kan kalde sådan dessert. Han har brugt den til at få det at finde med. Strandvejen først. Vask og rulle af den danske armé. Ja. Kom, Hans. Ja, ja, så er det vedtaget. Har de Strandvejen? Ja.